Velkommen indenfor her i programmet, som hedder Kig Ind. Det er jo et program, som handler om folks fritidshobby. Så sidder du med en fritidshobby derude og tænker, hvorfor bliver der aldrig nogensinde sendt noget om det her i fjernsynet? Ja, så kan du skrive til mig på jegensnabelag.dk, og ja, så kan det faktisk godt være, at du kommer med som gæst her i programmet. I dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man kan sige, at man kan samle på det. Det var noget, der fandtes for rigtig mange år i en meget kort periode. Og det har også noget værdi. Og hvad jeg taler om, ja, det kan I prøve at se på skærmen her. For eksempel Tyllands Bank. Og så kunne jeg ikke lade være med at grine, for det var den eneste, jeg havde på det tidspunkt. Det er jo det der med at samle på nogle helt specielle frimærker, som man kan sige, det er frimærkepenge. Og det var nogen, der fandtes for mange, mange, mange år siden. Så det skal vi snakke om i programmet her. Så velkommen til dig, Finn Olsen. Tak. Eller det er jo faktisk Olesen, ikke? Det er Olesen. Ja, ja, Olesen. Og Finn, du er jo den her store samler af frimærke penge. Og det er jo noget helt specielt, fordi det er jo ikke noget, man sådan har hørt før, det der med frimærke penge. Altså selvfølgelig frimærke, det er der mange, der samler på. Ja. Men det her, det er noget helt specielt. Det var faktisk helt tilbage i 1941, hvor der kom de her frimærke penge, som egentlig var en form for betalingsmiddel, skal forstås på det, omkring 7 måneder, inden de gik ud igen. Hvad var det? Hvorfor kom de frem dengang? Jamen, det var jo på grund af manglende småpenge i butikkerne. Nå. Folk gemte 1, 2 og 5 øre, fordi de var lavet af kobber. Ja. Og der var lidt værdi i det. Nå. Vil det sige, at kobberværdien var egentlig større værdi end selve mønten? Eller hvad? Ja, under krigen, der var det jo, ja. Okay. Så der kom ikke rigtig nogen i omløb? Nej, og så manglede de småpenge. Ja, hvem fandt så på den idé? Det var et fra et firma i København, der hed Always Radio. Han fandt ud af at tage 1 øres frimærk, pakke det ind i seniol, slud, cellofan, med en reklame for hans fabrik, eller virksomhed, Always Radio. Ja. Og der var en, der havde Magnavox, så også var radio, som gik med i det. Og så begyndte de ellers og lave de der frimærkepenge. Men havde han sådan ligesom, skal man ikke have en eller anden tilladelse til det, eller på det var en tidspunkt, eller var det bare noget, han gjorde, og så? Nej, det er jeg egentlig ikke rigtig klar over, men jeg tror egentlig, de skulle have tilladelse for det. Ja. Det tror jeg. Ja. Men det var så noget, der eksisterede i 7 måneder, hvor folk de faktisk brugte de her frimærker som en form for betalt. Officielt. Men så var jo folk begyndt at samle på dem, og så gik det helt galt. Ja, for så blev de ikke af med dem længere. Nej. Nej, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Så var der ikke så meget betalingsmiddel i det lige pludselig. Ja. Men i 1969, der var det faktisk, du fik din den allerførste. Ja, der kommer så en lille historie. Ja. Min far var fra Hurup op i Thy, der er jeg for øvrigt også født, og var kasserer i banken. Og der kom en ældre dame, der havde en lille forretning i Hurup, som samlede på mønter. Mm. Og hun sagde så til min far, herr Olsen, kan de ikke finde sådan en 5 kroner for 69 til mig? Mm. Og det svarede han vist ikke rigtigt på. Men hun blev ved at fortælle, eller spørge ham om det hver gang, hun kom derop. Så ringer han til mig, og så siger han, Finn, du er nødt til at skaffe en 5 kroner for 69. Jeg kan ikke have hende dengang, madame, til at rende herop hele tiden. Jeg har sgu ikke tid til at finde mønter til hende. Og jeg havde 3-4 stykker på det tidspunkt. Så jeg tog en og tog ned og gav hende den. Ja. Og jeg har aldrig nogensinde i mit samlede liv fået så mange mønter. Og, altså for en 5 kroner for 69. Nå. Okay. Den handledes til cirka 100 kroner dengang, den lige var kommet frem, fordi alle manglede den. Nå, okay. Og det er jo mange penge, fordi der talte vi om tilbage i hvornår? Det var i 69. I 69 også, ja. Ja. Og så, hun havde sådan et fad, et lærfad, hvor det jo fyldte op af mønter fra 1874 og så op efter. Og så siger jeg til hende, jamen er det ikke dine børn og familie, skal de ikke have dine mønter? Nej, sagde hun. Jeg havde 2 niece, de fik en guldtiger hver til deres konfirmation. Og den gik de ind til en guldsmed og solgte dem om mandagen. Så familien får ikke nogen af mine mønter. Nå, okay. Ej, så hun ville gerne have, at det var en, der kunne bevare dem. Ja. Ja.
Og da så jeg skal til at gå, så tager hun en frimærkepenge op til mig. Mm. En lille en fra Tyllands Bank. Ja. Og den synes hun, jeg skulle have, fordi nu min far var oppe i banken. Okay. Og jeg vidste ikke, hvad der var, som sagt, så jeg tog jo med hjem. Og så kom jeg til et møntmøde op i Aalborg. Og der lå en helt skotøjsæsk fuld. Hold da. Og så var spillet i grunden. Ja, så blev du grebet. Jeg var solgt, ja. Ja, ja. Jamen, du er solgt i bogstaveligste forstand, kan man sige. Ja. Det var rigtig godt. Ja. Så lige siden der har du brændt for det her. Ja. Ja. Vi skal lige prøve at se et lille klip, hvor du viser nogle af de her frimærke penge frem. Og det kommer her. Her er så den berømte frimærkepenge fra Silkeborg, som jeg leder efter med lys og lygte, og vil meget gerne have et eksemplar af. Så er der nogen imellem, der ser det her, der har en, hører jeg gerne fra den. Her er min frimærkepenge med Christian den 10. Og når vi ser den oppe i hjørnet, så kan man jo tydeligt se, at den er klippet ud af den der og brugt. Og så brugte de også at sætte dem på brev, markaderne. Det var jo dengang, der var ingen reklame, der hed TV2, der satte de dem på. Og dem leder jeg efter. Der er mange kuverter, hvor man kan være heldig at finde nogen, der er på dem. Ja, så vi lige et lille klip her, du har taget med. Det der med samlere. Fordi det er jo sådan med, uanset hvad man samler på, så er der nogle gange mange samlere, og nogle gange så er der få samlere. Nogle gange så er det faktisk så få samlere, at det næsten går i stå, så det helt udgår. Nu ved jeg jo selv, at jeg samlede jo meget på sådan nogle, der sad i kapslerne på sodavand. Sådan nogle, ja. Man kunne tage ud i de der plastik. Nogle. Dem kender jeg godt. Ja, og det endte jo med, at jeg fik Danmarks største samling af dem. Men det er jo nærmest gået i stå, fordi der ikke er nogen mennesker, som overhovedet næsten kan finde dem mere. Så det er jo helt gået i stå, selvom jeg egentlig brænder ind med Danmarks største samling og har mulighed for at kan sælge nogle af dem. For jeg har i hvert fald langt over 2.000 af dem, og det har jeg ikke hørt nogen have. Og det er endda, selvom jeg har solgt nogle få af dem. Men sådan er det ikke med det her, selvom det er noget, som er langt ældre. Er der stadigvæk mange samlere i Danmark? Ja, det tror jeg. I begyndelsen, der var vi faktisk kun 5, ja. Som rigtig gik ind for det. Alle havde, eller mange frimærkesamlere havde også nogen til at ligge bag i deres album, men gjorde ikke rigtig noget ved. Men vi var som sagt 5. Ja. Og vi kunne deles om dem. Ja. Men der er så desværre kommet en til, som han ville have alle sammen. Han byder alt over på auktioner. Nå, han så, har pengene i orden, eller i hvert fald vil investere alt i det. Det har han. Nå. Så, og hvad, altså typisk, når han så byder på sådan nogle frimærkepenge, hvad ligger det i? Jamen, det er fordi, han vil have det. Jeg tror, han vil have Danmarks største samling. Så hvad har du hørt ham byde for et enkelt frimærkepenge? Ja, i hvert fald 2.000 for et lot, hvor der kun var en i, han kunne bruge. Hold da op. Ja. Det er da vildt. Men altså okay, hvis man har pengene til det, ja. Og man brænder nok for det. Men vi andre 4 eller 5, vi blev lidt sure over det der. Ja, det kan jeg godt forstå, fordi I havde ikke lige penge til det. Nej. Eller i hvert fald ikke ville ofre så mange penge på det. Ikke som almindelig pensionist, så er det begrænset. Så I har godt nok lige fået en konkurrent på det. Ja. Så der må I bare se, den blev nuppet foran jer. Ja, lige nok. Øv. Så må vi glæde os over dem, vi har. Ja, men det er ikke sådan, I har været hen og se hans samling så? Nej. Nej, I er lidt fortørnet over det. Men vi kender dem, vi ved jo, hvad det er for nogen. Ja, det er rigtigt. Men er der også samler i udlandet? Jeg ved, der er en fra Amerika, no. Som samler. Og jeg ved, ham, der havde den største samling, han købte på et tidspunkt alle de dubletter op, han kunne finde, ja. Og de blev sendt til Amerika. Okay. Og jeg tror også, jeg har hørt om en i Tyskland, der samler på den. Nå, okay. Er det nogen, eller... Har I snakket med dem? Eller? Nej, jeg har ikke i hvert fald. Det tror jeg ikke. Nej, okay. Der er også noget med en sjældent frimærke fra Silkeborg. Ja. Og den er du faktisk ret glad for. Ja, det er jo desværre ikke min. Nå, det er ikke din? Nej, jeg har lånt den af min gode ven, der er flyttet til København. Han sendte den til mig, så jeg kunne få den med herovre.
Så den skal desværre returneres, når jeg kører hjem igen. Ah, det var den skam. Nå, ja. Okay. Men du vil gerne have den selv? Det vil jeg gerne. Ja. Hvad er det så specielt ved den? Jamen, der findes kun den ene fra Silkeborg. Okay. Vi kender i hvert fald ikke andre. Nå. Og det er jo lidt, altså i Jylland, der blev de faktisk brugt som 1 og 2 og 5 øre. Mm. Men København, for eksempel den der Always frimærkepenge, den er måske lavet i 40 forskellige farver. Nå. Og det var jo simpelthen kun til samlerbrug. Ja, selvfølgelig. Ja. Okay, 40, det er jo meget. Så derfor er frimærkepengene fra de små byer i Jylland, de er kostbare i forhold til alt det andet, dem der er så mange af. Nej, det er selvfølgelig klart. Ja. Sådan er det jo. Og der fandtes en god snit stykker fra Herning og 4-5 stykker fra Aarhus. Og så kun den ene der fra Silkeborg. Det er jo lidt mærkeligt, for Silkeborg er jo ikke så lille igen. Nej, det er faktisk på den 16. største by i Danmark, som jeg ved. Ja. Ja, og den vokser jo hele tiden. Ja. Der er mange, der flytter til Silkeborg, og så vidt jeg ved, så er det over 1000 tilflytter per år. Ja. Den stiger, så det er meget. Men jeg synes at næsten, at vi skal prøve at se et lille klip, hvor du eventuelt også lige viser det her frimærker frem fra Silkeborg. Og det kan vi lige prøve at se på skærmen her. Her har vi så den berømte 5 kroner fra 69. Jeg havde jo heldigvis 2, så jeg beholdt en til at minde om den frimærkepenge, jeg fik. Og den har jeg fået sat på nogle badges, og jeg har altid på, når jeg er ude til byttemøder. Og den største af samlingerne her, det er Jørgen Sømod. Den første gang, jeg snakkede med ham i telefonen, der sagde han, du skal regne med, at der er mange frimærkepenge, der ikke er nemme at få fat i. For eksempel Tyllands Bank. Og så kunne jeg ikke lade være med at grine, for det var den eneste, jeg havde på det tidspunkt. Så grinte han også lidt af det. Og der er uddannet snedker, og jeg har lavet så nogle udstillingsmontre, som jeg tog med ud. Jeg har været ude i flere frimærkeklubber og møntklubber og haft dem udstillet. Dengang havde jeg cirka 800. Jamen, så fik vi lige set det her sjældne frimærkepenge. Det er også sådan, at du tager også tit til sådan nogle byttemøder. Ja. Hvad går det ud på? Er det bare, hvor folk de mødes, og så bytter de lidt, eller er der også lidt mere i det? Jamen, det er jo en form for kræmmermarked, fordi det er jo både mønthandlere og møntsamlere og frimærkesamlere og private, der kommer og lejer sådan et bord, og så hænger det op, de har. Ja. Og sådan nogle steder kan man jo være rigtig heldig at finde noget. Nogen ved måske ikke lige, hvad det er, de har. Nej. Andre ved det udmærket godt. Det kan man se på prisen på den. Men som regel finder vi det ud af. Hvad har du... Der må være nogle gange, at du har bare gjort et rigtig godt kup. Hvor man tænker, okay, de har ikke anet, hvad det her det var værd. Og så har jeg bare betalt et eller andet latterligt beløb for noget, der var meget værdifuldt. Ja, altså jeg tager til mig op, hvor der er en fra Sønderjylland, som kommer, som jeg snakker tit med derop. Mm. Og så en dag, så viste han mig, eller han kom ind og sagde til mig, at jeg har et lot af de her frimærkepenge, vil du ikke prøve at se på dem? Og det ville jeg selvfølgelig, så jeg gik hen til ham. Og kunne jeg straks se, at dem skulle jeg da have med mig hjem. Ja. Han ville have 1.500, for der var 12. Der var 12 i det hele. Okay. Og jeg fik ham så ned i 900. Og jeg solgte jo nok 2 af dem for 900 stykker. Så du har gjort god handel. Nu håber jeg ikke, han ser det her. For jeg skal være sammen med ham om først i september. Der har han nogle flere med til mig. Ja, det er ikke så godt, hvis han ser det. Du må lade være med at gøre opmærksom på programmet så. Ja. Det kan sige, lige til ham i hvert fald, men ellers til alle andre selvfølgelig. Ja. Men altså, de der byttemøder, altså, har du ellers nogle gode eksempler på nogle rigtig gode handler, du har gjort der? Ikke lige handler måske, men, jeg var den første, der solgte et 10 øres frimærkepenge på Brun Rasmussen. Nej, det var Thomas Øjland dengang, Ja. Og fik 1.000 kroner for ham.
Nå. Det var rimelig uhørt dengang. Okay, og hvornår sagde du, det var? Det har været først i 80'erne. Ja, så har det i hvert fald svaret til over 2000 i dag. Ja, ja. Ja, fordi det er jo nemlig også meget populært, hvis man har et eller andet, der er lidt værdifuldt, og så prøver at se, om man kan sælge det på auktion. Er det ikke ofte, der man får de bedste priser for det, eller kan det også være modsat, eller hvad? Nej. Der er jo kommet flere og flere af de sjældne frem, eftersom prisen er steget på dem. Mm-hmm. Så det er nok, det er så Brun Rasmussen i dag, hvor man kan få dem. Der er bare det salær, der skal lægges til. Det gør det jo ikke nemmere. Nej, hvad er det på? Ja, det er jo 25%. Nå, 25%. Ja. Så det trækker de automatisk, og så får du resten? Ja. Ja, okay. Og sådan er det med alt, der bliver solgt igennem det. Ja. Men de skal selvfølgelig også leve, jo. Så det er selvfølgelig rigtigt. Men der, du går vel også på nettet, altså bare sådan generelt på internettet og sidder og leder efter noget, eller hvad gør du der? Jo, men det er jo igen det, ham vi talte om før. Han kender også QSL blandt andet. Ja. Og QSL er så ødelagt, de er blevet alt for grådige. Nå, okay. Så der er ikke... Nej, der er ikke så meget på der længere. Nej, okay. Men det må jo også kunne mærkes, hvis det bliver for dyrt, så må interessen jo også falde for ligesom at få noget igennem, solgt der igennem, ikke? Jo, det er jo tit lot, hvor man måske, når man er samlet i så mange år, som jeg har, så er det måske kun én, man kan bruge. Ja, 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 det er også rigtigt. Ja. Hvem er den største samler i Danmark? Der er noget med, der er en, der har omkring 5.000 forskellige. Ja, han har haft, men han er jo død, desværre. Og han er død? Og det er så ham med de mange penge, der har købt. Nå. 99% af det, der kom ud fra hans samlinger. Og du ved ikke, hvad han måtte give for sådan en kæmpe samling? Nej. Nej. Det ved jeg ikke. Men man kunne forestille sig, at det var dyr. De blev sat på Brun Rasmussen med 20 af gangen. Nå, okay. Nå, 20 af gangen? Ja. Ja, så kræver det noget, at skal igennem 5.000. For eksempel tog de i Holstebro, dem der var for Holstebro, i et lot. Ja, men det var nok også fordi, at det ikke skulle gå hen og blive for dyrt på en gang, hvis man sælger en komplet samling. Ja. Det er nok ikke ret mange mennesker, der har råd til det jo. Nej, de ville jo få meget med ud af at sælge dem på den måde der. Det er rigtigt, det er rigtigt. Ja, ja. Du er også på et tidspunkt blevet ringet op af en, som havde 3.000 frimærkepenge. Nej, det var Mercator. Var det Mercator? Det var Mercator. Okay, det var Mercator så. Ja. Som han egentlig gerne ville af med, og det var noget med, at... Han skulle egentlig ikke have så meget for det, bare en god middag eller sådan et eller andet. Ja, hans bror og ham, de skulle ud og spise. Ja. Så, og dem fik jeg så for 1.000 kroner. 1.000 kroner? For de tre. Okay. 3.000. Men det var da mega billigt. Ja, ja. Men de skulle jo bare af, men de vidste jo ikke, hvad de skulle gøre ved dem. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt. De kunne jo selvfølgelig have sat dem på aktion. Ja. Så kunne de jo nok have fået flere gode middager. Men nu henvendte de sig så til mig, og jeg var så heldig, at de ville godt sælge dem til mig. Ja. Så det var jo også bare en enkelt opkald. Og så. Ja. De har nok ligesom fået at vide, at du var den store samler, og det var nemt at komme af med den. Ja, de har fundet mig inde på nettet. Nå, okay. En fra Kølvrå, der har tegneserier. Okay, ja. Og en, jeg kender rigtig godt, og han har taget... lagt alle mine sider med markader ind, så ham er de ringet til. Okay, ja. Så det var igennem nettet, jeg fik den chance. Ja, ja. Jamen, vi skal da lige se et lille klip mere med noget af det her, du har taget med, og det kommer på skærmen her. Og en t-shirt, som jeg gik med. Og det var de tre, jeg kendte dengang fra Hurup. Det er et lille katalog. Der er så kommet lidt, der er meget bedre nu. Der har jeg prøvet at samle et postkort fra Hotel Hurup med frimærkepenge og en kuvert derfra. Den der er fra Struer. Der er min far født, og han er udlært i Struer Bank. Og der er et postkort, og en frimærkepenge, og en mercat.
Jeg tror nok, jeg er den eneste, der samler noget i den retning. Der er andre mærkater, der er blevet brugt til frimærkepenge. Barberblad. Og noget, der hedder Esperanto, den er blevet klippet over, og så er der lavet to forskellige frimærkepenge af den. Ja, nu er det jo også sådan, at man kunne også forestille lidt med fællesskab. Er der godt fællesskab iblandt jer, som samler? Eller krise lidt? Nej, vi krise ikke. Nej. Det gør vi ikke. For eksempel kan jeg nævne et eksempel med nogen fra en lille by på Sjælland, som ikke rigtig var kendt. Og der var seks. Og jeg fik lov at få en. Og Niels, der har den fra Silkeborg, han fik to, og så ham med de mange, han fik tre. Okay, ja. Fordi på det tidspunkt samlede jeg kun et fra hver sted. Ja. Fordi jeg kunne alt det der med farver og sådan noget, det gad jeg ikke. Nej. Så det ordner vi på den måde. Okay, ja. Det var også sådan på et tidspunkt, ja, vi var så inde på det før med de der mærkater, men du fandt jo ud af, at der var de her mærkater. Ja. Og så blev du også grebet lidt af det og samlet på dem. Ja, fordi så fandt jeg ud af, at der var nogle af frimærkepengene, der var lavet af de der mærkater. Ja. Og så gik der lidt sport i at samle dem. Er de svære at få fat i? Ja. De er meget svære? Ja. Nå, okay. Hvad, er det fordi, der ikke er så mange omløb, eller er det fordi, der er nogen, der har taget alle sammen til sig? Eller? Altså, der er jo ingen overhovedet, der ved, hvor meget der er lavet af det der. Nej. Okay. Så der kommer, selv i dag kommer der nogen, der ikke er kendt. Okay, ja. Der er noget med, du mangler 250 styk for at have en komplet samling. Ja. Altså, så du ved trods alt, hvor mange der er, for at samlingen er komplet. Ja, mærkaterne, der ved jeg det. Den så hvor mange findes der i alt for, at man har en komplet samling? Af dem, jeg samler, der skal jeg op på 5.372. Så der har du jo så mange jo, fordi når du kun mangler 250. Ja. Ja, så, men det er jo så, det der er fordelen ved din samling, det er jo, det er jo ikke noget, der fylder så meget. Altså det er noget andet, hvis du samler på pokaler for eksempel, eller lidt eller andet, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Det vil jo fylde noget. Ja, for jeg har fire album med de der godt 5.000. Men det er jo ikke noget, der fylder noget, når man så tænker på, det er en stor samling. Nej, det er det ikke. Nej. Det er det ikke. Men hvad, det er dit mål at få samlet de sidste 250. Ja. Tror du, det er noget, der kan lykkes for dig? Nej. Nej. Okay. Det tror jeg ikke. Nej. Bruger du meget tid på nettet og sidde og studere, om du kan finde den nogle steder? Ikke så meget længere, fordi for det første er QXL ødelagt. Der fandt jeg en del af dem, jeg kunne bruge. Okay. Og men når du nu siger, det er ødelagt, er det fordi, at det, gebyret er så højt? Ja. Altså, hvor meget skal de have for at sælge det? Jamen, altså nu sælger jeg aldrig derpå, men altså, jeg ved, en mærkat koster 30 kroner på QSL i dag. Okay. Og skulle jeg nu have de 250, jeg mangler, og så med porto og alt muligt lægge oven i det? Ja, så bliver du godt nok runeret. Så vil de jo koste. Uden at kende din økonomi. Ja. Ja. Hvad så, altså iblandt jeg samler, jeg kunne godt forestille mig, at I gerne sådan vil imponere hinanden, måske prale lidt over for hinanden. Er det rigtigt? Jamen det gør vi jo i det øjeblik, vi får nogen, som ikke er kendt. Ja. Og det er noget med, at de er ikke så vilde med at fortælle hinanden om, at nu har I set et eller andet der, og den skal jeg lige skynde mig have fat i, fordi så er I bange for, at de andre gør det, eller? Jamen, eller hvad skal altså, forstås? Ikke før, at man har handlet i hus, før praler man jo ikke af. Nej. Hvad er så der, hvor du, altså, når du nogle gange er ude og praler over for de andre, hvad er det så, du typisk praler med? Jamen, det var den ene der, som jeg skulle have fat i. Ja. Den er fra Vestervig Brugsforening. Det er en lille by oppe 6 km fra Hurup. Okay. Og hvis ikke jeg havde en god mærkatsamlerven over på Sjælland, så har jeg aldrig fået dem. Nej. For jeg havde heldigvis 10 mærkater, som han ikke havde. Og han mangler ikke andet end 20. Nej, han mangler kun 20? Ja. Hold da op. Så han gav mig en rigtig god pris for de der 10. Og jeg har jo heller aldrig fundet dem siden, men det er så en anden sag. Okay. Og I snakker stadigvæk sammen om, hvor langt I er nået i hver jeres samling og sådan noget. Det gør vi da, ja. Mangler han stadigvæk
Altså, det mangler 20 nu. Mangler 20 på nuværende tidspunkt? Ja. Okay, okay. Så han er tættere på mål end dig? Ja, det er han. Ja. Han har så pengene, og det, han skal, hvis de findes, så får han dem. Ja. For det rygtes jo også, at han godt vil, han godt give en god altså, pris. Altså, han er jo så tæt på målet, så han vil jo nok godt spytte lidt ekstra i kassen, hvis det er, han finder dem. Det vil han i hvert fald. Ja. Hvad sådan, hvad kan vi sige, sådan selvtillidsmæssigt, eller ja, hvad føler man, når man er sådan samler, man er ved at være tæt på målet? Hvad er det for en følelse, man har inde i sig selv? Jamen altså, man vil gerne have det der sidste hul dækket til, som mangler. Men så er det jo så desværre også sådan, når først man har en komplet samling, så kigger man jo så at sige næsten aldrig på den. Nå, så kigger man aldrig på den? Jamen, så er det jo ikke noget at sætte i. Nå nej, det er også rigtigt. Det er rigtigt. Men jeg kunne da godt forestille mig, at du skal have en succesoplevelse, og du tænker, ej, nu skal jeg altså lige se, hvad jeg har opnået. Så finder man de der mapper frem, og kan begynde at kigge ind, og så ved man, jamen det her har jeg alligevel fået samlet, så det har været en succes i mit liv. Ja, det er Vesterbros, den side, den sidder på. Ja. Det er... Nu er jeg jo Tybo, så der findes ikke så forfærdeligt mange deroppe fra. Nej, okay. Så dem er jeg rigtig glad for. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Det kan jeg godt forstå. Ja. Jamen, så er det jo også sådan lidt med fremtiden. Hvordan ser du den? Altså, er der noget for dig, som... Altså, du er selvfølgelig interesseret i at få fat i de sidste 250 af de her makater, jamen, som du skal have samlet. Men er der noget andet i sigte, som du tænker, det vil jeg altså gerne lige opnå? Nej, det er der ikke. Altså, makaterne vil jeg jo gerne have, dem jeg mangler. Og frimærkepengene heroverfra vil jeg også gerne have nogle af. Mm. Og jeg samler postkort op fra Hur, hvor jeg er født. Ja. Og der mangler jeg så selvfølgelig også nogen. Ja. Så. Men jeg tænker lidt på, altså, for eksempel den dag, du ikke er her mere. Hvad, har du noget familie, der ligesom vil gå videre med det her, eller er det kun dig, der interesserer sig? Det er kun mig. Det er kun dig. Så de bliver forhåbentlig sat på auktion. Ja, ja. Så der er andre, der får glæde af den. Ja, ja. Jamen, og så får de lidt penge for det. Ja, selvfølgelig. Ja. Jamen altså, nu vil jeg da sige tusind tak, Finn, for at du medvirker i mit program. Det har været en fornøjelse at lige komme ind i den her verden med de her frimærkepenge. Det er i hvert fald ikke noget, jeg sådan lige har hørt om før. Nej, det kunne jeg godt høre på dig. Ja, og det er der garanteret også mange seere, der heller ikke lige har hørt. Og grunden til, at jeg gerne ville med hernede, det er jo for at vende tilbage til Silkeborg. Det kunne jo være, at der sidder nogen omkring. Ja, det er jo det. Det er jo det. Det må vi håbe. Men i hvert fald tusind tak for det. Ja, selv tak. Og til jer seere, nu ved I i hvert fald, at der er noget, der hedder frimærkepenge. Og hvis der er nogen, der sidder i Silkeborg og er interesseret i det, så har I i hvert fald fået en information her, og måske kan få noget mere af Finn Olesen senere. Men en ting er sikkert, jeg er også på jeres skærm i næste uge igen med en ny gæst i stolen. Så hold jer mund og pas nu rigtig godt på hinanden ud. Vi ses. Hej så længe. Nå, Finn, det gik jo godt. Det var da ikke så ringe. Nej, nej. Nu er det jo sådan, jeg plejer at give godt råd her til sidst jo. Ja. Altså mine råd, de er måske lidt utraditionelle, det ved jeg godt, men det viser, at når folk ligesom følger mine råd, så sker der alligevel noget i deres liv, du ved, så giver det boost op af, ikke? Det jeg tænker lidt på, det er, at du skal have fat i sådan en, du ved, de der høje hatte, sådan en gul høj hat, hvor det skal stå, at du er frimærkesamler på, og så skal du have fat i en t-shirt, hvor du har sådan et kæmpe billede af en af dine mest værdifulde frimærker, for eksempel. Ikke? Og når du så går rundt i gågaden, jamen, så vil folk jo sådan ligesom få øje på, for gul, det er jo sådan en farve, der trænger godt igennem. Ikke? Og hvis der så er nogen, der samler på frimærker, så vil de jo nok højst sandsynligt komme hen til dig, og så på den måde, så kan du jo finde ud af, om de har et eller andet, du kan bruge, eller omvendt. Ja. Og så vil du jo sådan lige... Så vil det bliver godt for dig. Ja. Skal vi lige skåle for det? Ja. Godt.